du klar? Ja, ja. Jeppe! Ja, så havde vi den første defekt. Vi er lige kommet ud af starthullet. Så er vi på tur. Det er det. Det bliver en fed dag. Godt vejr. Ingen vind. Mega, mega godt. Flager fandme op for os, det er sgu da fedt. Flot flag, vi har fået. Hvad? Ja, ja, ja. Det er ikke måske så der er sat nemlig en, der er sulten. Det er godt, Jens. Det er en god tur. Du skal være frak og sige, at du fylder faktisk hele billedet. Men det er fordi, jeg er sådan en stor, rummelig menneske. Ja, men det var det. Var der kaffe nogen steder? Ja.